Ja, vi har besøg af Dansk Skoleidræt, som har ude at vise vores udskolingslærere en hel masse om, hvordan man kan få bragt noget mere bevægelse ind i deres undervisning. Danopskolen har lavet en ny vision, som går ud på, at vi skal have bevægelse, vi skal have sport fra børnehaveklasse og til de går ud af skolen i 9. klasse. I den vision, der er det også, at vi skal have meget mere bevægelse i vores frikvarter. Vi skal skabe nogle rum, vi skal skabe nogle muligheder for de her børn, så de kan komme ud og bevæge sig meget mere. Den måde, man gør det på, det er ved, at lærerne fungerer som rollemodeller, går ind og deltager aktivt i de her øvelser. For vi mener, at det er den måde, at eleverne, som ikke er så glade for idræt, de kan bringes til at synes om det. Relationerne mellem lærerne og eleverne bliver også en helt anden, når man mødes sådan mere ligeværdigt i sådan et spil. Vi har en større gruppe, som sidder i deres frikvarter og kigger mobiltelefoner eller sidder og spiller på computeren. Der har vi prøvet at få nogle aktiviteter, som kan få lidt mere gang i deres frikvarter, sådan at de også bliver klar til at modtage den undervisning, de skal have. Ligesom der er rigtig mange forskellige elever, så er der også mange forskellige lærere. Derfor så har vi fået en hel masse inspiration til, hvordan kan vi få sat noget mere gang i det her. Og det skal jo være noget, som lærerne har en komfort ved at gøre. Så derfor så har det været rigtig fint og lærerigt at få en hel masse forskellige øvelser ud, som passer til de forskellige lærere. Vi vil satse på, at vi et par gange om ugen, til at starte med i hvert fald, for at sætte noget skub i de her aktiviteter i frikvartererne, så børnene de bliver meget mere aktive. Det er jo evidens for, at det med, at man har bevæget sig og har været aktiv, det gør, at man lærer bedre. Jeg er blevet meget klogere på, at bevægelse kan være mange ting. Bevægelse kan være en lille leg, hvor man får brugt sin hjerne og sin krop. Bevægelse kan også være, hvor du får pulsen op. Der har vi fået øjnene for igennem det her kursus, synes jeg, at man ikke nødvendigvis behøver at have puls 200, for at der har været bevægelse.